tilmeldte i 2D, og 20, det bliver Mikkel Hansen, 19, Torben Svenningsen, 18, Adam Larsen, 17, Kim Bang, 16, Henrik Worm, 15, Ronny Lund Borkert, 14, Morten Christensen, 13, Paul Milligan, 12, Henrik Jessen, 11, Kim Nygaard Krog, og så 10'er Claus Hansen. Hvor er det så? Og 9'er Ole Andersen. Daliborg Ørak. Der er en fordel ved at være 10, og så skal jeg... Og du kørte ud. Ja. Og der var 7, Claus Carlsen. Så jeg ikke må sige en fuldstændig. Så har du ved med at lave over med et gammelt spot der. Ja, nummer 6. Formand Jørgen Petersen. Tillykke med det, Claus. Hvad laver I derude? Det var den forkerte vej, du stod efter mig, jo. Og så en højdespringer her, nummer 5, Lukas. Ja. Flot. 4, Kom herover. Henrik Elke. Skal det over? Det er mig, der står på det. Ja, nej. Der er 8. 9. Du er 7. Nej, jeg vil ikke dig, fordi jeg skal høre på dig hele vejen hjemme. Lukas, du går på den side. Og 3'er Rasmus Nielsen. Det var 5. Det var 1, 8, 4. Fandme sejt. Det er så vildt. Nu skal vi have sat på Facebook. Hvor er... Ja. Nummer 2, Søren Nielsen. Ligger han med? Der er ikke nogen mennesker, der kan få ham op og slå i dag. Ja, det var min skyld. Hvad er det? Ja, ja. Har du også her i dag? Ole! Nummer 1, Tom Sørensen. Mark! Er det ikke lige? Hvor er det ikke sat en ny korsbåd ud? Hvad? Hvor er det sat en ny korsbåd? Ja, ja. Ja. Ej, det vender om. Det er... Yeah! Yeah! Er vi der? Hey der! Står sgu ikke. Kom. Ja, det var jo fornemt. Vi kunne jo godt fortsætte med trokklassen. Trokklassen 12 tilmeldte. Nummer 12 bliver Peter Thomsen. Nummer 11 bliver Johan Brøns Hansen. Nummer 10 bliver Troels. Hvem fanden er Troels? Nummer 9, Heino Christiansen. Nummer 8, Dennis Kronborg.
Fur, Christian Jensen. Hvor er Christian? Han er kørt. Fedt. Nummer 6, Allan Svensson. Femmer, Else Hart. Der er så forvirret. Ja, jeg tror, jeg skal stå herovre. Nå, er det mig, der Det er forkert. Det er helt forkert. Nej, det Nummer 4, Anders Møller. Ja, så tager du. Jeg tager den med. Jo, tak. Hold kæft, du har kørt dobbelt så godt som jeg. Jamen, det er det. Nummer 3, Lauke Sylvestersen. Skal det ikke blive en Selv ikke min lov. Nej, Lauke, Ja. Og nummer 2, Kasper Evert. Nummer 1, Morten I. Christensen. Du har jo øvelsen, Peter. Ja, det er jo det. Din røv er vejen, Peter. Du er bare misundelig. Han var så tæt på. Han var så tæt på. Det er bare så synd, at bilen bliver smadret. Så skal vi lige have firehjulstrækkerne. Der var 9 tilmeldte. Nummer 9. Nej. Jo, nummer 9, det bliver Dean. Nummer 8 bliver Henning Christensen. Han er her vist ikke. 7'er, Jakob Just. Nummer 6, Michael Thomsen. Nummer 5. Sødt på en søndag, det er fantastisk. Nummer 5, Ole Harder. Ja, og nummer 4, Anders Røde Kure. Tillykke med ham. Nu er Anders. Så skal vi have 3'eren, det er Christian Williams. Ja, vi må sgu... det kan ikke blive værre endnu. Ja. Ja, og 2'er, Mark Larsen. Ja, jeg har kørt så stærkt, så har jeg vundet. Tillykke med det. Det kan ikke passe, Kim han går på stå. Og så bliver det altså nummer 1, Kim Christiansen. Det er ikke fair, hvis han ikke får lov til at vinde. Han har jo mig at vinde. Han har så stærkt i weekenden. Jeg fik en chance igen. Ja. Du skulle have lov på hjemmebane, ikke? Yes.
Der er kraftigt højt deroppe. Ja, sådan er det. Der har bestukket dem. Det er godt gjort. Det er en god weekend. Ja, flink mennesker. Det har været fint. I kan ikke blive højere alligevel. Nu må I Tak. Det ser flot ud, og så siger vi tak. Og inden vi så lige går over til DM, så er der indstiftet en fighterpokal. Den tildeles i dag Ronny Lund Borgert. Ja, så er det Ole Hansens tur til Danmarksmesterskabet. Ja, tak for det. Og jeg vil lige starte med at sige tusind tak på Dansk Modelsportsunions vegne, på bestyrelsens vegne, for den store opbakning, der har været hele året. Der har ikke været mindre end 50 kører i offroad large scale, og det er jo super dejligt. Også tak til truckkørerne, som spurgte, om det måtte blive en mesterskabsturnering for dem her i år. Og det valgte bestyrelsen at sige ja til, og det har de honoreret ved at kunne stille 12 truck her i finaleløbet. Så tusind tak til jer også. Så en stor tak til Kalundborg-klubben, der virkelig er forgangsklub for, hvordan vi i unionen ønsker, at tingene skal være. Der er fuldstændig styr